aften den 12. september blev en 19-årig bilist stoppet af en falsk politimand i Karlslunde. Derfor opfordrer politiet folk til at være ekstra opmærksomme. Kl. 15.09 stoppede en bil den 19-årige Philip Mølsted på rastepladsen ved Køge Bugt Motorvejen. En bil med et blåblink i forruden kørte op foran den 19-åriges bil, hvorefter føreren steg ud og talte med Philip. Overfor den 19-årige præsenterede modparten sig som politimand og sagde, at den 19-årige Philip Mølsted havde lavet en ulovlig overhaling. Heldigvis filmede den 19-årige bilist hele episoden, og Karlslunde politi bekræftede derefter, at det var en falsk politimand. Philip Mølsted skriver således: Jeg lagde mærke til, at blinket var meget svagt, da jeg derhjemme så videoen igennem, så jeg slog nummerpladen op. Bilen havde gæld og var ikke selvforsikret, som politiets køretøjer er, og havde en mystisk synshistorik. Han lod mig slippe med en advarsel, fordi han hævdede ikke at have tilstrækkeligt videomateriale. Kalmar og jeg har hele dagen prøvet at få fat på politiet, men politiet har ikke ønsket at komme med yderligere oplysninger eller kommentarer om episoden med den falske politimand. Så vi ved stadig ikke, hvad politiet vil gøre med denne sag. Det var alt for 19 nyhederne i dag. På gensyn.